Ja, godmorgen. Det er Mjøls lystfiskeri, og det er søndag, og klokken er omkring 6:30, og det tog 3 kast, og så var den første fisk der. Og det er igen en flot regnbue i Mjøls lystfiskeri. Søjet, og den er taget på en præsten, på en sort og orange præsten, den her gang. Og det er en flot fisk. Og du kan se, den er kroget helt frem foran. Flot fisk. Og Mjøls lystfiskeri har åbent igen i dag, og det er vejr fra solopgang til solnedgang. Og der er et prægtigt vejr herude, selvom der er overskyet. Og der er masser af fisk i søen. Erik Ekman Petersen, jeg er herude